Der er kommet en ny trail til den nye Ninjago, og den starter bare med, så nogle af de andre også har gjort, at Aaron er hjemme nærmest, og træner ninja nærmest, og træner til at være ninja nærmest. Ja, men ellers så er der også meget ejet i den her trail, og det, jeg har hørt, den skulle få Netflix, men det ligner jo nærmest, at Cole, han er død. Men det håber jeg da ikke. Det ville da ikke være så dejligt. Og så ligner det, at der er flere år i siden. Men man kan jo heller ikke finde Cole, Jay og Shane i nogen undtagen før stormen. Så det kan jo godt være et eller andet. Men nu begynder det ikke at være fedt, at der kommer så mange trailer. Nu begynder der at komme lidt for mange clips af trailer, synes jeg. Så nu glæder jeg mig bare til at se selve serien i stedet for... Vi ser sådan nogle afsnit her. Så det er mest serien lige nu, jeg glæder mig til. Men ja. Ellers så er der ikke så meget mere at sige. Men vi ses i den næste video. Husk at tjekke den her video ud et eller andet sted. Men vi ses. Hej hej.